Hallo alle sammen, og velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. I dag, der skal vi bygge, vi er sammen med D-Mok. Ja, hans røde hårde frisyr. Vi er sammen med D-Mok. I dag, der skal vi bygge vores eget, altså hvis vi skulle add et villagers hus. Ja. Til, og hvad? Det bliver selvfølgelig en build battle. Ja, så vi skal se, hvem, ja. Og jeg må meget gerne skrive i kommentarerne, hvem der vinder. Okay. Ja, så vi skal bygge, det er selvfølgelig mig. Vi skal så simpelthen komme i gang med at bygge et villagers hus. Ja, jeg flyver herover, hvor der er flat. Dips. Okay. Jeg bygger her, hvis det er okay. Jeg ved virkelig ikke, hvordan jeg skal bygge. Altså, okay, man skal i hvert fald have nogle træs. Ja, det er sådan en grundting. Cobblestone. Okay, så vi skal have et par grundsøjler. I kommer lige her, og vi har nogle grundsøjler her. Kan vi sætte... Hvem starter vi med? Det er jeg vil gerne starte med Oak. Hvem vil du? Jeg vil også starte med Oak. Ja. Okay, så går vi hen til Oak. Teleporter. Jeg er henne ved ham allerede. Bare teleporter. Må jeg komme her? Altså, jeg flyver bare derovre, tænker jeg. Må jeg komme ind? Det er rigtig inden. Må jeg godt gå ind? Nej, ikke endnu, fordi vi skal lige vente. Ja, det kommer du. Måske teleporterer ham. Ja, hallo. Så som I kan se, så har vi nogle... Først så kigger vi ud på. Silas! Okay. Den tærer ham. Det er faktisk... Det er faktisk ret sejt, det her hus her. Det der med kæderne. Ja, og så den der... Og så formen, den er også ret god. Må jeg gå ind nu? Nej, ikke endnu, der mangler lidt nogle vinkler.
Nej. Ja, måske lidt klart. Et sommerhus. Så kan man gå ind. Ja, så nu må vi gå ind. Okay. Og ja, som I kan se, så kan man sidde. Så, ja. Køer. Du mener køer. Ja, og så prøv bare at åbne kisten. Se, der er larm på. I kan nok ikke høre det, fordi at jeg har mikrofon i. Må jeg kun gå ned i restaurant og kigge? Nej, det må du ikke. Nej. Jeg kigger altså bare lige. Okay, så du har lavet. Så der er en klok, og så lige så snart man åbner den, så kører larmen. Smart. Ja. Og så kommer den her blok ud. Ej, det er faktisk virkelig sej. Okay, taget, det ser faktisk virkelig fedt ud. Ja, taget er sådan. Nå, skal vi så gå til mit hus? Det er det, der tættes på. Ja. Det er sådan rigtig... Kom herover. Jeg faktisk, der er faktisk nogle ting, jeg mangler, som jeg ikke helt... Det ser fedt ud. Okay. Oh, no. Okay, jeg kunne lade flyve. Ja. Det kan noget. Kan det noget? Fedt. Prøv, så nu må I må gerne gå ind. Ej, hvad laver du? Det er fordi, jeg kom til at ødelægge en lanterne. Og så sagde jeg, der var nogen igen. Og en stræk håndvask, hvor har jeg den? Ja. Køkken. Den slukker tænd om. Okay, det ligner, at de har været i el. Dem her. Ja, så skal I op og se en af drengeværelserne heroppe. Fedt værelse, der er der. Drengeværelse simpelthen. Kom herop. Hvor? Nå, det er der. Se. Åh, en hems. Det er orange. Det er mit værelse. Ej, ja, det matcher faktisk sin trøje. Godnat. Okay. Respawn først. Ja. Så er der så nogle andre værelser her. Et ja, grønt så... værelse. Og så det andet har du ikke fået udfyldt. Og så drivhuset. Kom ud og se drivhuset. Ja. Drivhuset skal man se. Jeg tror, man kan gå ind for huset. Ja, det er meget fedt. Ja, det ser altså ikke spørgsmålet er, hvorfor det er de der, men der er de der låger ovenover. Jeg har den nede. Og så er jeg også bange for, at jeg kommer til at bygge hele huset med de der æg der. Du ved, dem der, hvor der er de der solgt nogen inde i. Med den kobbelstol. Tror jeg faktisk, jeg har. Så hvis vi går i overlevelse, så går hele fundamentet på mit hus i stykker. Nej, du skal nå, ikke der. Nu skal vi se mit hus. Ja. Følg efter, Hjalte. Den. Wow. Der mangler så lige en plantage. Men... Det tænker vi ikke over. Oj, det er faktisk ret sejt. Ja, det er det. Ja, du må gerne gå ind. Slup af. Og så er der en kamin, og så er der et opbevaringsrum. Det er sådan et kort. En kamin? Vent lige. Nå, du har så for mig. Det er bare... Der er et maleri der. Er der noget? Det er sådan, man kan godt komme til at tro, der er et eller andet her.